Skal vi snakke om kloning. Vi skal have nogle kloge mænd med os i dag, og de vil snakke om, hvad kloning er, hvordan det kan ske, og under hvilke omstændigheder. Og så skal vi også vide lidt om deres forskellige holdninger. Tak for det, Bjørn. Kloning af mennesker sker ved, at man tager æggecellen, så kommer fra kvindens liv. Den bliver normalt befrugtet af en af de sædceller fra manden, men den her gang, for at gøre kloning mulig, så har man taget det utroligt lille æg og befrugtet det med DNA fra kvinden selv. På den måde bliver menneskene helt ens. Grunden til, at man kun kan klone fra hunkøn, er, at man endnu ikke har fundet en måde at lave et menneske uden ægget fra kvinden. Den første kloning fandt sted i 1996 af fåret Dolly. Der skulle 277 forsøg til, før de kunne få født et levende får. Man kan også klone mennesker, men chancen for, at det barn, der kommer ud af det, er handicappet, er 70-75%. En forsker mangler kun én kvinde, der vil lægge krop til og prøve at forklone sig selv. Tak for det, og nu over til nogle andre. Goddag, mit navn er Jens Martin. Jeg er Gud ved den kristne tro. Jeg er imod kloning, fordi det ikke følger vores art. Det er etisk forkert at gå ind og rode ved mennesket. Vi må ikke gøre os selv til herre over, hvordan vores afkom skal blive. Det er landet i vores gener, at vores herre og det, vi ikke vil pille ved mennesket og dens udviklingsnaturen, som Gud har bestemt. Vi ved ikke, hvilken art bivirkningerne kan have, og dermed. Hej, jeg hedder Wahib. Jeg kommer fra Internationalt Fysiologcenter. Jeg går ind for kloning, fordi at man kan genskabe troede dyr og planter ved hjælp af kloning. Og man kan skabe fejlfrie dyr og mennesker, hvis du har fejlfrie, hvis du har et fejlfrit menneske, eller næsten. Ja, så kan du klone det videre. Det var, hvad vi havde for jer i dag. Okay, farvel og tak.